Den er halv ni i aften. Jeg ligger og hygger mig. Så min computer er lige lukket ned. Den er sikkert brandvarme. Den er kogende varme. Så er der også varmt i min lejlighed. 25. Så, men der er jo to poser slik. Vi kan lige lave en skål slik. Så. Jeg skal i hvert fald ikke lave mere video. Så jeg kigge på dieselbiler i morgen. Dieselbiler kører et moderne git. Dieselbiler kører altså længere på literen. Så hvis der skal være noget, der kører langt på literen. Og billigt, så er det måske nok dieselbiler. Det er lidt mere moderne dieselbil. To poser. Lidt. Så er en klassisk Matador-mix, som I kender. Så er sådan lidt klik-mix. Heller ikke de der klik-mix, det ser sådan små ud. Det ved jeg ikke, skal vi tage Matador-mixen? Skal vi tage en Matador-mix, vi skiller den Matador-mix, så. Ikke noget med tyk og sådan noget, og sut på dem sådan lidt. Sute med mine knækket tænder. Og det knaske, tykke knaske og sådan noget, det er det, mine tænder ikke på. Man kan godt hygge suttet sådan et vildkomme. Sådan en vildkomme behøver sikkert tyk på dem. Så varer de også længere fede. Men lad os holde mit sodavand herude, så ikke vælter, ikke vælter igen. Jeg har ikke brugt nogen penge på mit kassekredit i dag. Heller ikke i går, tror jeg. Lad os prøve det resten af ugen. Der er ikke så meget synk i mig der. Der er tre cola tilbage. Jeg bliver tør for cola, men så må så drikke vand. Der er også mandhardt på det. Der er to der. Jeg skal lave en video med test og sodavand. Det er sådan en ny en. Så jeg bare ikke får taget mig sammen til det. Så der er masser. Det er så cool at køleskab, men jeg drikker også meget. Jeg må drikke noget mere vand. Nå, der er ingen med der.